lidt interessant nu, det er, at vi skal bruge det her stykke, skinken liggende her. Vi har midterstykket, og vi har forenden, og vi har hovedet. Jeg hedder Jørgen Sølsten, og jeg er fabrikschef her på Danish Crown i Hadsund. Jeg har været her i 15 år. Jamen, jeg har jo simpelthen kanonarbejde. Der bliver også tid til min største interesse, nemlig arbejde med produktudvikling. Vi skal skåret kambenen af, og det er jo faktisk næsten det dyreste kødstykke på den her bags, fordi de bliver solgt i USA til barbecue. Det, der så er vores store opgave nu, det er at få anvendt kødstykket her. Vi får altså for lidt for det i forhold til, hvad kvalitet det faktisk har som spiseværdi. Og noget af det, som jeg har tænkt på, det er, at det minder mig i smag om nogle af de ting, vi laver i forvejen til Japan. Altså kødstruktur og sådan noget. Og der kunne jeg godt tænke mig, at vi prøver at arbejde lidt med det. Den det her af på en eller anden måde? Jamen altså, brusket skal selvfølgelig tages af. Der sidder jo sådan set det fedtlag på, som japanerne godt kan lide. Det sidder det rigtige sted. Der kan være lidt tvivl om indre. Men det er løs herinde. Ja, det er løs her. Ja. Hvordan tror du,